Halløjsa YouTube. Vi skal spille Counter-Strike Source med min lillebror. Kan du lige sige hej? Skal vi lige sige hej? Hej. Ja. Vi skal finde en server, og jeg tror vi tager en bygning i Minecraft. Ja. Ja, der er Minecraft. Det ligner Minecraft, men det er også Minecraft. Nej, det er det ikke. Men det ligner Minecraft. Det er min søde lillebror, som jeg lige har taget med. Han skal lige se lidt af det. Ja. Men Du skal selv til at komme på T. Vil du ikke det med admin? Du er på T. jeg tror jeg er CT. Jeg er CT. Skal du ikke have din kniv? Nej, ikke lige nu i hvert fald. Ellers bliver skudt. Og hver gang du skifter, så MG. ligner du har Ud med din dig. kniv. Ud med dig. Ja. Free day. Free day. Free day. Jeg ved ikke om en mic mere CT dominerer hvor? Eller CT dominerer startrum 8.30. Eller 8.25. Ja, og han skal ikke Dominerer gå ind det på fly. så derfor skal vi CT dræbe ham. dominerer fly, og CT dominerer disco. Guard, så kunne lige se, han er jo mega god. Men det kan vi godt se. Han er jo sindssyg. CT har domineret for. Og det er en lille single player, og ja, vi snakkede lidt Skal du gå på turen? det kan godt være, men Nej, ikke længere. så kan jeg lige give jer en rundvisning af banen, med smule vej og sådan noget. Bare kom op. Så bliver du skudt. Så bliver du skudt. Jeg bliver her. Skal du prøve at gå ned i jorden? Kom Jo, ind. Så kan jeg skyde dig. Kom ind, så jeg kan skyde der. jeg ved ikke, hvordan man kommer herned. Så nogen, der ved, hvordan man kommer herned, så skriv lige i kommentarerne, jeg nemlig selv. Skriv lige i kommentarerne. Det er ikke mig, der. Han var sgu da hacker, mand. Han har nakket mig før. Lol, jeg har... Oh my Gemmer god. 800, gemmer 800. CT, vil du så åbne døren for mig, så jeg kommer ud. CT, gå ind igen. CT, gå ind igen. Det er gemmeleje, som jeg sagde. Pis, mand. Kom, vi skal lige hen. Jeg optager med YouTube. Jeg optager til YouTube. Nice. Nice. Sig lige hej til Kan vi YouTube. mig for? Alle sammen, sig lige hej. Hej YouTube. Der er en, der er flygtet. Men det kræver nu, hvor du optager. Hvad hedder din... Hvad hedder din YouTube-kanal? Danske Animes. Jeg skriver lige i chat. Okay, godt. Min pistol. Kø. Animes. Det kræver det, hvis jeg skal fandme have det navn. Det er... Okay. Og jeg har fået bedre mic, så... Skal vi ikke have nogle granater, Okay, anyone, eller... Hvad? Så er det mig ikke helt. Jo. Nu Ej, kommer vi. jeg har glædet mig til at optage til YouTube, fordi... Hvornår må vi bruge våben? 600. 600. Fordi at jeg har bare totalt meget glædet mig til at optage YouTube. Jeg ved ikke hvorfor. Men oh my god, den her vej vil jeg Hallo, du spille. sagde, du må ikke skyde mig. Det var det, du sagde. Bundet! Selvfølgelig må vi skyde dem. Det er gemmeleje. Okay, seriøst. I må ikke skyde os 600. Først med 600. Med våben. Okay! Du har fundet ud af, at den her selv er der. Okay, fedt. Jeg vil Nice. være, drenge. Tabula Marie. Jeg kunne rent faktisk godt have fået en spil der, hvis vi ikke havde ham der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Great Scott! Den er klamt, den spray. Mine var meget sejre. Jeg havde sådan nogle klamme sprays. De er så klamme. Det giver mening. Nå, lad os se, om jeg går til bilhop. Jeg er lidt helt, ja. Nej, så... Hvad er det? Det skal bare være... Hvad er det? Jeg kan ikke se, hvad det er. Sean for short. Okay. Animals taber. Ej.
satan. Der er en, der skyder mig. Sådan der. Hey, du må ikke skyde mig! Skyde mere lærer. Du må ikke skyde. Hvad er det dog, din lille røvhul? Hvad han er bare. Ja, det fatter ikke. Fatter brik, mand. Du bliver regler. Du skal ikke nakke mig, vel? Hvad for nogle regler tager vi? Husk nu YouTube. Husk nu YouTube. Ja, YouTube, ja. Standardregler, vi crouch-aktier på en trappen. Jeg skal bare være mig selv. Crouch-aktier på det røde. Det må du undskylde. Det må du undskylde, jeg kom til at skade dig. Du må godt lige gå hen og tage hed. Du har 3 sekunder til at sige, om du er AFK. Er du AFK? Ja, lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt se dig. Okay. Jeg kommer med. 1, 2, 3, død med start. 1, 2, 3, død med start. Jeg har med det brunhår. Bedskælder, eller vi siger... Tyskland hopper dør. Tyskland hopper dør. Nej, jeg vil have danske animes. Hvis Nikolaj ikke hedder danske animes, så vil jeg hedde danske animes. Det bedskælder... Danske animes. Du skal ikke røre dig. Det så jeg godt. Du rørte dig, det så jeg godt. Danske... Okay, vi siger en Kan du ikke søge? Kan du ikke søge på LOL, det kan du? Danske 1, 2, 3, det er slut. 1, 2, 3, det er slut. Vi kan komme til at nu på det røde ud. Hvis jeg alle sammen kommer, kan vi lave noget sjovt. Svøften vil du gerne have, jeg gør. Hvad kan du gå med? Ja, god idé. I vender jer altså om trappen og stay trappen. Ja, det er hurtigt, jeg på igen. Må jeg lige sige noget? Kan vi ikke gøre det? Ja. Så er min lillebror gået. Spray contest. 1, 2, 3, 1, 2, 3, stille leg. 1, 2, 3, stille leg. Hvis I ser en skid, så bliver I dræbt. Vi siger 1, 2, 3, spray contest op på muren. Hvad? Nej, måske lidt senere. Det er spray contest. Må man gerne tage den her med trappen her? Line start, ikke? Tre stille, line start. Ej, det er super røv, det der. Lol. Ej, det er så røven, det der. Ja, det gør du. Nej, stille dig. Jeg vandt. Yes, jeg vandt. Nej, øv. Ej, jeg kan ikke have min spray. Ej, jeg skal lige skifte spray. Giv dig lige spray. Import spray. Ja, god idé. Jeg vil lige vise jer, hvordan man egentlig skifter spray. Altså, man går helt tilbage. Så går man ind på Users, Sebastian eller ens. Du ved. Og så Pictures, og så alt det her. Så er der et eller andet her. Nu tager jeg bare lige... CT, du bliver det her, så finder jeg ham. Den her. Nej, det gider jeg ikke have. Den her. Nej, det gider jeg ikke have. Det gider jeg ikke have. Nej, lad nu her. Den der. Nej, den her. Nej, den her. Skillerix, det er godt det der. Nej, du er Det er pro. Du skal crouche. Hvor mange her synes, at ham der Markus haver? Rebel the best to have gone to swatch. Ja, okay. Ikke mig. Det tager vi bare. Det er det, man kalder skil. Bye. Ja. Okay, det har jeg lige gjort. Narcister. Jeg tror jeg går på T.